Jeg synes, at alle børn i Danmark burde have et grønt og nærende måltid mad. På den måde kan vi implementere igennem offentlig mad til børn i både små vuggestuer og børnehaver til, at de er større i folkeskoler, til at få dem mere grønne madvaner. Det står meget nært mig, da jeg som 19-årig selv lige er gået ud af skole og kan relatere til den situation, de står i. Og derudover i min fritid, nu i mit sabbatår, arbejder jeg i en vuggestue og børnehave. Ved at implementere grøn og bæredygtig mad, ændrer vi ikke kun børnene, men også deres familie i det private hjems madvaner, ved at de små børn for eksempel får livretter, og forældrene får opskrifter med hjem på dem og kan lave maden derhjemme, eller at de ældre børn selv kan gå hjem og lave maden. På den måde bekæmper vi klimakrisen et måltid ad gangen. Og det er noget, jeg som ambassadør for School Food for Change vil se frem til at arbejde med og lære mere om.